Så er vi på vej ud i byen igen. I dag er Kristi Himmelfarts dag, og en dag, hvor meget er lukket. Derfor tager vi ud til de steder uden en rigtig åbningstid. Vi starter på Eastside Gallery og videre til Brandenburg Tor, tror jeg. Eller sådan noget, det område. Og slutter af sådan, vi starter den meget over mod øst og stille og roligt over mod vest, hvor vores hotel er. Så det giver sådan mening, så vi skal gå frem og tilbage. Så Eastside Gallery er det næste. Så er det at finde et tog, vi har en lille smule travlt, for vi skal også lige købe billet. Så vi kan komme toget. Se frem til en dejlig dag. Det skal se ud som om, der er lidt mere skyde, men det er stadig 27 grader. Det var meningen, at vi skulle have været over i Zalando Outlet derovre. Eller meningen var i hvert fald, at vi lige ville teste eller gå over, inden vi gik over og så Eastside Gallery. Vi tager måske hen i morgen. Det er godt nok vores sidste dag, så vi har nogle ting, vi skal nå. Men nu skal vi videre til morgen. Nu har vi set muren. Den er fed, masse historie. Mathias har ikke set den nu. Jeg havde har set den, så det var ikke sådan super spændende. Selvfølgelig stadig spændende. Vi tog mest ud, fordi Mathias ikke har været. Vi skal ind til Brandenburg Tor og finde noget mad. Og så bagefter til Brandenburg Tor og se det jødiske monument. Det er når man ikke gider at stå i et helt fyldt tog, fordi det er så varmt. Og man tror, at ens tog kommer lige om lidt, men så kommer det slet ikke før om lang tid. Vi skulle have taget en, der hedder S5. S3 er kommet, S7 er kommet, S9 er kommet, men S5 er ikke kommet nu. Men der var et tog. S9 kom, og det kørte til samme sted, som vi skulle. Men fordi det var helt fyldt, så gad vi ikke tage det. Og så troede vi, at S5 kom bagefter, og det gjorde det så slemt. Så nu skal vi stå her i 7 minutter. Yep, they do! I wonder if I died, would tears come to her eyes? Forgive me for my disrespect, forgive me for my lies. Det er rigtig varmt. Mathias har noget i hovedet. Vi er ikke rigtig sikre på, hvad fanden vi skal gøre nu, hvor alt er lukket. Så vi vil lige have købt noget. Det er det ikke. Nu kommer vores bus lige om lidt, som vi tager ind til Kurfürsten Damm og ser, om butikkerne er åbne der. Så hopper vi lige tilbage til hotellet. Så har måske et bad, lige for at slappe lidt af. Og så er det videre at se, hvad vi skal lave. Når man får noget på fingrene og ikke rigtig har noget til at af med, så bruger man blade. Det er også vores mad. Yes. Så er vi næste hjemme på hotel igen. Det var sgu meget hyggeligt at gå lige over, fordi det er mega akavet. Det er ikke verdens bedste eller noget. Jeg fik 123 som mit bedste. Mathias fik 113. Så skal der nogle af jer, der går til bowling, der tænker, det er fandme elendigt, jeg har fået 220. Jeg tror, det er max. Du må ikke hænge mig op på det.
Men det er fornøjeligt. Det er meget hyggeligt. Det er noget, vi vil gøre næste gang. Vi vil rejse, og vi skal også, når vi er hjemme igen. Vi skal i hvert fald bare på hotellet. Slap lidt af. Skal I se noget hyggeligt? Og det skal bare spise noget dessert. Er det grinde, Mathias? Jo, det bliver hammer hyggeligt. Tør du tryk på alle andre etager, når vi er gået af, Mathias? Det er perlet, man. Jeg skal også lige ud, ikke? Nej, ej, det gjorde du ikke. Det gjorde du bare ikke. Titlet med, det gjorde han bare ikke. Eller ja. Sidder fast i elevatoren. Ja, tag lige en tag. Altså, jeg drømmer. Ej, nej. Sik. Åh, har fanden været kølig. Åh, fuck. Hvor er det stort? Goddag alle sammen. Jeg sidder og simpelthen selv laver, så redigeret en lille smule. Så kan jeg skal til at se noget nykket, og nu vi har bare siddet og slappet af. Vi har begge to været døde. Vi er begge to trætte. Vi skal hjem i morgen. Så det her værelse, det er meget. Hva? Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er meget rodet. Ikke, Mathias? Det er meget rodet. Så det skal vi lige have ryddet op noget af det i dag i hvert fald. Så vi skal stresse alt for meget i morgen tidlig. Det skal tjekke ud inden klokken 12. Jeg tror faktisk, jeg havde lidt glemt, at vi lige skulle gøre det. Så jeg bare sidder og slappet af, i stedet for at fokusere på noget, vi lige skulle have fået gjort. Men ja, det går nok. Jeg tænker også, at vi vil slutte vloggen af nu. Håber I nyt videoen så videre. Husk at like, hvis I ikke allerede har det. Hvis I ikke er subscribers, husk at gøre det. Klik på den lille klokke ved siden af, så I ikke misser nogen videoer. Må tak, fordi I gav os med. Over on my half pipe, Tony thought money flows in my bank account, man it don't stop. Tryna jug a piss, got stopped, screwing shit cop. Yo officer, I'm sorry, you know I'll stop. Sipping on a hater egg, sipping on a hater egg. Tryna get the money so I can make it precipitate. Scrapping all these bars, but I mumble when addicted. I'm posted with your mommy, that's the reason why she wants to.